Universitets-TV er en helt fantastisk organisation, som beskæftiger studerende med frivilligt arbejde inden for både radio og tv. Altså, der er som udgangspunkt ikke nogen forudsætninger for at komme herud. Altså, man lærer det hele af vejen. Altså, learn as you go. Det er selvfølgelig fedt at få nogen, der kan noget specielt, men der er mulighed for at prøve alt af. Altså, det er uanset om man gerne vil være med til det redaktionelle arbejde, altså at lave research og finde programmanuskript, eller om det er det tekniske, altså det at operere med et kamera eller lave lyd, eller hvis man har en studievært i maven, for eksempel. Så der er muligheder for at prøve alle aspekterne af, og det er jo også det, der gør det helt unikt i forhold til en normal arbejdsplads. En anden ting, der er virkelig fed ved at være herude, det er, at man får et virkelig fantastisk socialt netværk. Man får kendskab til en masse personer inden for den branche, som man muligvis kommer til at arbejde i senere hen. Det er studerende, der laver Universitets-TV, og vi laver det til studerende. Som frivillig på Universitets-TV, så får man et helt unikt sæt færdigheder, som man i den grad kan bruge, når man kommer ud på arbejdsmarkedet. Altså, det er jo for det første et rigtig godt plus på CV'et. Bare det der med, at man kan sige, at man har været med til at sende live tv ud i æteren, er jo fantastisk i sig selv. Har du en drøm om at lave tv, så er det super nemt at få lov at være med. Du kan finde mere information om os inde på vores hjemmeside, og så kan du skrive til de enkelte programmer eller fladerne inde på Facebook. Vi glæder os til at se dig.